Så ligger den inde under skærmen, lige indtil man gør sådan her. Sæt du ikke? Værsgo. Vil du selv prøve at få det? Hvis du så gør sådan her, så kommer og jeg skal ikke sådan lægge mig på åbne alene, fordi jeg får nogle gange det der sker, hvis man gør sådan noget, lige omtrent der. Kan du se sådan før? Prøv at se. Så det er ud som om den ligger inde i. Nej, det kan ikke være den. Nej, hvad? Du kan selv prøve at... Jeg vil ikke være ven. Ej, Simon, det er sgu da vildt. Ej, det var mega fedt. Det kan det jo ikke. Det gjorde det.